Ja, men det var dig, der gjorde det. Og det eneste, jeg gjorde, det var at stikke fingre i røven på hende. Så vi lige var byttet rundt på de to ting. Kunne det godt gøre den tjeneste, fordi så ved jeg meget selv. Det er så fucking lang vej for at komme tilbage til hende. Hvis ikke du kommer den fucking tjeneste, Frank. Skal jeg nok. Så hjælper jeg med den bil. Så bare afsted. Hvad er det, vi skal have? Jeg har lige forklaret dig, at vi skal samle 288 underbærkapsler, så Bo kan få sin underbærbil. Ja, jeg er rolig. Rolig, Frank. Jamen altså, jeg knippede Ronja alt det, jeg kunne. Og så var det Kasper, der stak en finger i numsen på hende. Og jeg ville ikke. Ja? Nej, du har slet ikke lyst. Nå, hvor var det synd. Var det synd for mig? Ja, det var ulækkert, Frank. Det var helvede, Frank. Det er det værste, jeg Men Lilska, du kan ikke gøre for at gjort være ulækre Frank for dig til. Ja, det var ulækkert. Ej, jeg var så bange. Ja. Jeg var så fucking bange der. Jeg anede ikke, hvad det var. Han er god nok i dem. Kasper? Fedt.